Hej og velkommen til den her nye video. Og det er Andrea, der er ved siden af mig, og Kasper. Hej! Ja. Og det her er en vlog, som... Wow, der var mange. Der er lige en kort pause, men det her er en vlog. Og vi ses indenfor. Og nu er vi kommet indenfor. Vi skal ned og trapper. Ej, det er bare sådan en lugtplan hernede. Ikke, Allan? Ja. Morgen onsdag den 7. 5. spiller vi udklædningsstik. Ja, det har vi tid til at snakke om lige nu. Hej og velkommen igen. Og det er Mike, jeg står her med nu. Hej. Hej Mike. Nu er vi alle sammen fire personer. Og du også lige klikke meget om. Jo. Ja. Og måske skal vi spille Minecraft, hvis I kender det. Men vi kan ikke optage det, så vi ses. Ikke nu. Bare vent. Hej igen. Det var en god pause. Mike og nu havde jeg imens jeg spiller. Mike, så sig dig noget. Ja, altså. Velkommen. Det er rigtig modul, ikke? Ødelægge videoen! Vi ligger på YouTube og... ind på Allans kanal. Og hvis du skal ind og se Allans videoer... Subscribe. Skal du gå ind på YouTube og skrive... Vi holder lige en... Abdog. Ja, vi holder lige en pause. Hey, nu er vi tilbage. Ja, og Allan han skal til at spille Minecraft. Minecraft. Og Andrea sidder ved siden af mig. Ja. Hey, mand. Og Allan. Vi kan ikke se Andrea, fordi han er sådan en nu. Han gider ikke komme ind på... Han gider ikke at være... Han er... I'm playing Minecraft. Allan han er lavet. Nu skal vi sove. Nu er der en pige her. Vent lige et kort pause. Så er vi tilbage igen. Gør den. Ja. Og der er nogle irriterende piger derovre, what? Som der ikke gider gå. Nå, det er lige kort. Hvor er mit kort? Hvor er mit kort? Den, du skulle have sat det op, André. Jamen, jeg havde et til i hånden. Hvor er det? Dit hund har spist det. Det er måske, fordi at du kan måske trykke der. Nej, det er ikke. Din hund har spist den. Hvor fuck er mit kort? Åh, hallo. Ja, det var pigen, der lige stak sit hånd ind, mand. Men det ligger så godt. Det er var det. Og det bliver Allans fedeste kanal. Ja. Sådan, nu har jeg det. Ja. Okay. Jeg skulle bare lige smadre det, så fik jeg to. Nej, go in. Smadre Allan! Så er der en kort pause igen. Jeg skal lige sagt Mike. Han skal lade være med at sige alt for meget i min video. Så er vi tilbage igen. Desværre kan I ikke se mig spille og smadre Mike. Det vil jeg virkelig gerne have gjort. Vi kan sgu da godt se, at Allan Ja, men den her video skal ligesom ikke blive 30 minutter, mand. André, der er jo gift i det der kød, André. Ja, det er zombie-kød. Men der kommer ikke mere af os, som der spiller. Bagefter så kommer vi tilbage og skal lave noget andet. Og så kan vi måske se, I kan se, at Allan, han spiller. Ja. Eller streetboarder, hvis I ikke ved, hvad det er. Det er bare ligesom et skab. Det er ikke streetboarder. Au! Seriøst! Hej igen! Oh my god, så en ordentlig fisk! Det er ikke mig, Allan! Det er en dreng! Det er sandt. André slår altid på dig. Det er ikke mig. Skal vi vide, hvad det er? Så bare lige optage det her. Men vi ses igen. Det er André, der spiller. Sådan der er sådan en ordentlig fis. Er det ikke? Men pause igen. Jeg ved godt, der er helt en pause. Jeg fandt mig lige. Nu er jeg på YouTube igen. Nej. Ja. Yes. Forkert sagt. Jeg er på videoen. Men jeg går ud af Minecraft, nu skal jeg lige se, om jeg får nogle kommentarer på min video. Ikke den her. Den er sgu da ikke uploadet lige nu. Ellers skal jeg optage, så... Nej, det er lige nu. De skal se os, Mike. Ikke dig. Du må ikke grim. Hvad? Nå, okay.
Ja. Jeg har 5 subscribers. Det er mega mange. Nej, det er der overhovedet ikke. Hvis du ser den her video, så har jeg kun 5 subscribers. Og det er ham, der har gjort det, og måske også ham, som der står bag mig. Jeg tror ikke, han gjorde det, jeg smadrede dem. Mm. Okay. Men lad os se, om vi har fået nogle kommentarer. Og der er 22 afspilninger til mig. Så er der sgu lige bøger, du. Okay, der er nogle kommentarer. Der er en, der skriver, hjerte. Så er der en, der skriver, ha, morsomt. Og så er der en, der skriver, nej, kun lidt. Og så er der en, der skriver, nej, faktisk ikke. Og så er der en, der skriver, den er god, Allan. Og det er en af mine venner, der har skrevet det. Det er Ismail. Ja. Som er faktisk Josef, som ikke kunne være med i den her video. Ja. Men Ismail, det er rent faktisk hans storebror. Ja, det er hans bror, eller... Ja, Josef, hans bror. Ja. Ismails bror. Og nu kan jeg lige... Allan, hvorfor ser du ikke billedet? Er du selv? Nej. Tig nu stille! Det er som Robin Samsø, Allan. Hvis I ikke ved, hvem Robin Samsø er, de er vilde, mand. Der er måske... Og der er en bløde film, hvor de skal have fingrene af. Ja, det er den her Outlast. Men nu stopper videoen ikke helt. Kun med spille. Nu mener vi det. Nu vil vi ikke tale mere. Så se. Der er musik i baggrund. Som vi kan høre. Men kun os. Hey. Vi skal faktisk finde en dreng, der vil med i byen her. Andre. Ja, og hvad så? Og jeg optager faktisk lige nu. Nej, så okay. Men der er jo ikke nogen, der må gå hjem fra klubben. Han optager. Nej, jeg gør ikke. Hey, igen. Der er lige nogle piger, som er slået op. Og vi er to. Selvom vi ikke må optage her i skolen. Ja, vi skal til streetball. Hvis ikke ved, hvad det er, men ikke for sent. Den har Hej, Michael. Hej. Må vi streetball? Hvad siger du? Må vi streetball? Du må skrive dig på. Okay. Så har du på det. Nu har jeg lige skrevet mit navn, så jeg ikke streetball, men det er ikke lige nu. Jamen lidt. Hvornår skal I lige skifte? Sikker om træning noget. Jeg skal lige have håndbeskyttet også. Hvad lige? Hey, om 5 minutter, så skal vi streetball. Og jeg fandt faktisk lige ud af, inden jeg tog håndbeskytter på lige før, og sagde Michael, at det var 5 minutter, så vi skal bare vente 5 minutter. Men det gør vi jo ikke, så vent lige. Hey, vi har lige fået en særlig gæst, som der hedder Josef, som jeg snakkede om før. På Ismails bror. Ja, som han skrev. Og det er ham. Han er subscribe mig. Ja, så nu skal han gå. Ja. Han skal skyde, gå. Men vi skal stadig vente. Det er ærgerligt. Vi sidder på et klaver. Hvis jeg kan vise det ordentligt, kan jeg ikke. Men det gør vi faktisk. Åh da. Se, hvis jeg lige kan tage den her op. Mike, gå lige ned. Det er et rigtigt klaver, så. Så vi sidder... Hvorfor glemmer du? Mark din hånd! Sådan. Jeg kom lige til kærlet, og... Og mig kom til at røre ved en knap. Eller en tangent. Tangent, det hedder det. Men vi... Okay. Det var Mikes idé. Alle sammen, vi har en lærer, som der er frygtelig irriterende. Og Mike, du siger ikke hendes navn, ellers bliver hun hjemsøgt eller savsøgt eller hvad det er. Så du siger ikke hendes navn. Men hun er irriterende. Og vi har en pige, som i dansk. Og der er en pige, som der kan sige, at hun er irriterende. Tutje, er hun irriterende? Bare sig det. Du skal ikke sige hendes navn. Vi kan... Hun sagde ja. Vi må ikke sige det, ellers bliver hun savsøgt eller noget. Savsøgt? Ja, savsøgt. Savsøgt eller savsøgt? Savsøgt. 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 Nu har vi DJ-puls, tror jeg det hedder. Bum. Vi DJ's. Mike er virkelig træt.
Det kan man totalt se. Nu skal vi op på streetboard, men vi skal lige vende lidt. Og nu skal jeg op på et streetboard, som der er sort. Så ja. Vent lige, så jeg lige kan komme op. Så er jeg op på den. Den er mega nice. Og Josef snakker hele tiden, og jeg vil gerne køre et brev. Men han snakker. Og der er vist nogen, der har idræt. Hvor det bare er synd for mig. Wow. Jeg har lige ramt den her træting. Sådan er udenfor. Ui. Nå ja, der er rollespil. Rollespil, det er et eller andet af tingene, hvor man har skumgummi svær og... Ja. Det er bare sådan, hvor man slår sig og bokser ind lige ude. Og der er faktisk også en video på lager, som jeg blev inspireret af Alexander Husum. Jeg tror, jeg kan give hans link nedover. Men han har inspireret mig til den næste video. Ikke den her, men den anden, som der kommer. Alle nummer 3. Ja, nummer 3 video. Min tredje video. Ja. Men det bliver meget fedt. Så skal jeg bare lige redigere. Og sådan færdig. Der er Mike. Skill. High five! Oh shit. Og er det fangeleg? Hvem rykker fingrene op, den der røde fangeleg? Nej. Hvis jeg falder, så er det bare uheldigt. Oliver, du også. Hvem starter med at være? Nej, jeg er! Okay, så er jeg. Det er jeg! Det er super fedt. Oh my! Du crazy rundt! Så fanger jeg bare en anden. Oh, wow. Der var lige ved fadet. Det er ikke så godt. Tag. Oliver! Men det er også snart til, at videoen skal slutte. Så ja. Den slutter snart. Der er ikke så lang tid. Rina! Ja. Hej alle sammen. Igen. For femte. Eller fem gange. Men det er her, jeg skal til at stoppe videoen, imens jeg hopper af den her board. Så 3, 2, 1, ui! Det gør næst.